Jeg har været sygeplejerske i 10 år. Jeg har behandlet med de her behandlinger, alle mulige former for kosmetiske behandlinger de sidste 6 år. Type mennesker benytter oftest Botox. Helt bredt kan jeg sige, at det er jo alle mulige typer af mennesker. Det er ikke kun kendte mennesker, selvom der også er rigtig, rigtig mange kendte mennesker. Både skuespillere, nyhedsoplæsere og popsanger og alt muligt forskelligt. Men det er jo ikke dem, der fylder størstedelen af min kundeklientel. Det er ganske almindelige mennesker ligesom os. Og det kan være alt fra en rig forstadsfrue til en kassedame, som har sparet op i et år for at få råd til behandling. Så det er alle mulige typer af mennesker. Rent aldersmæssigt, så kan man sige, at der er det sjældent, at jeg har kunder til det her, som er meget unge. Det er typisk noget, man begynder at tænke på, når det er, at man er omkring de 30, og så fortsætter det op til, man er, min ældste kunde er 83, så det er jo ikke fordi, der er sådan en øvre grænse for, men sådan, den største del af mine kunder ligger nok mellem 35 og 55. Har du så set nogen udvikling inden for Botox de seneste år? Ja, det har jeg selvfølgelig. Altså produktet er jo det samme, som det har været altid, men sådan mængden af behandlinger, det er stødt stigende. Altså vi stiger i hvert fald 20% hvert år cirka i forhold til tidligere år. Så det er en branche, som er meget i vækst her i Danmark. Hvad er så din mening om Botox? Det er jo et lægemiddel, så det er jo ikke hvad kan man sige, noget, man sådan bare lige skal gøre, uden at man er forundersøgt osv. Men det er virkelig et godt produkt. Det er stort set bivirkningsfrit, og så virker det bare. Altså det fjerner bare de rynker, der nu kommer. Man har lavet mange studier på det, men der er jo nogle sådan ligesom negative sider i forhold til langtidsbrug og så videre. Så ja, jeg elsker det. Hvad kan typisk gå galt ved en behandling? De bivirkninger, som vi typisk ser på en Botox-behandling, dem der er mest almindelige, det er de bivirkninger, som relaterer sig til selve det, at man prikker noget igennem huden. Altså, det vil sige, hver gang at du penetrerer huden, hver gang du laver hul på huden, så er der nogle bestemte ting, der kan ske. Og det er sådan noget som risiko for lidt hævelse, risiko for lidt rødme, risiko for ømhed, risiko for, at der kan opstå nogle små blå mærker, og så er der selvfølgelig en risiko for infektion. Det er nogle meget, meget sjældent. I de 6 år, jeg har arbejdet med Botox, har jeg aldrig set en infektion på en Botox-behandling. Men den risiko er der. Og så snart man prikker hul på huden, så er der risiko for de her ting. Hvad bruges Botox alt til? Botox bruges til rigtig mange forskellige ting. Altså selvfølgelig så bruger man det til rynkebekæmpelse, eller hvad man skal sige, for rynkerne til at forsvinde. Så bruger man det også til det, der hedder hyperhidrose, som er, hvis det er, at man lider sådan en øget svedsekretion. Altså hvis man sveder rigtig meget, f.eks. med armene eller i håndfladerne eller hen over overlæben. Det kan være meget invaliderende sådan socialt for mange mennesker. Så derfor så kan man bruge Botox til ligesom at få sveden, altså så man stopper med at svede det på en eller anden måde. Så er Botox et af de rigtig gode midler mod sådan noget som spændingshovedpine. Og så er der en hel masse alle mulige andre.